Velkommen alle sammen til endnu en episode inden for Cassiopeia. Vi sidder her i dag, og jeg har tænkt på et projekt, som vi kan lave. Og det projekt, vi skal have lavet, det er Storage Room. Vi skal have lavet Storage Room til den her farm, og jeg kan faktisk ikke vente med at komme i gang, fordi at vi har ikke særlig meget plads oppe i kisterummet, og jeg vil gerne snart have bygget de her, sådan så at man kan, altså så det ikke ser så dumt ud hernede, fordi indtil videre så er det bare en nogle gange, og jeg ved ikke lige, hvad det der det er, men vi skal i hvert fald i gang med at have gjort det her pænt, de her gange her, og så skal vi have et storage room herinde, og hvis vi kan nå det, så laver vi også en elevator op til overfladen, så lad os komme i gang. Det første, vi skal have gjort, det er simpelthen at finde nogle ressourcer, som vi gerne vil bruge. Så vent lidt. Music. Jeg skal lidt lave ned. Jeg tror, vi skal bruge noget af det her. Jeg ved ikke, hvor meget. Nu har jeg bare taget en del. Vi har ikke særlig meget farvet clay. Noget af det her kunne vi godt tage noget af. Vi har masser af det her. Sådan der. Og det der, maybe. Hvad har vi her? Vi har noget af det her. Det kan vi også godt tage lidt af. Quartz, det har vi ikke så meget af. Fred, han var over og give noget iron, fordi at han havde nemlig fået en masse iron for sin iron farm, så han var over og give mig noget iron. Så det var flinkt af ham. Tusind tak for det, Fred. Skal vi bruge noget træ til det her? Vi har ikke så meget igen. Vi har masser af birketræ. Vi kan tage noget birketræ med. Noget sand og noget glas. Vi kan godt tage noget glas med. Måske farve det en eller anden farve. Men jeg tror, at vi løber derned, og så prøver vi at finde et design. Det kan være, at vi hopper ind på kreativ serveren lige og laver noget. Eller så tester vi bare, hvordan det bedst ville kunne se ud herinde. Så jeg prøver at eksperimentere lidt med, hvordan det her det vil se ud. Og så prøver vi at se, hvordan det kommer til at se ud. Okay, så det her, det er, hvad jeg er kommet op med indtil videre. Jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud. Jeg kan meget godt lide den her røde stil over det. Og det her birketræ, jeg har fået blandet ind på en rød måde. Det kan jeg også meget godt lide. Så ja, jeg ved ikke, hvad I synes om det. Jeg har fået lavet det på to af gangene. Og jeg skal måske til at lave det på den her også. Men jeg vil lige se det først. Og jeg synes egentlig, det ser okay ud. Og jeg ved ikke helt med selve main-rummet, hvordan det kommer til at se ud. Men det må vi jo se på, når vi også får lavet den her gang. Vi står nu med det her. Og jeg synes, de her gange, de ser egentlig fint nok ud. De er sådan done. Der mangler dog lidt belysning ud over de her fakler. For de her fakler, de fjerner jeg nemlig på et tidspunkt. Men jeg ved ikke helt, hvordan jeg vil lave det her storage room. Jeg har tænkt lidt på, om det ikke skulle være her, om det ikke skulle bare være en gang, og så en masse kister oppe i væggene. Og så har jeg faktisk også tænkt mig at lave sådan noget item sorter noget, sådan så at man måske har en kiste oppe i loftet, så sætter vi måske en kiste, lad os sige det der, det er en kiste. Så sætter vi en kiste der, og så kan man så gå herop, fylde ting i, hov. Så højreklikker man måske på den der, og så går man ind i kisten, ligger alt det, man har fået fra farmene, og så bliver det automatisk sorteret ind i de her kister, tænker jeg lidt på. Så det kunne egentlig være fedt nok lige at lave, men jeg ved bare ikke, hvordan jeg vil gøre det. Jeg tror, at der skal nogle hoppers til, og ja, så må jeg egentlig bare se, hvordan man laver en item sorter. Så ja, lad os gå i gang. Woo! Så er vi tilbage, og jeg har fået Fred med her i dag. Woop woop. Fordi at Fred, han skal nemlig hjælpe mig med at lave en item sorter. Fordi at det er jeg ikke så god til. Jeg er ikke så god til sådan noget redstone noget. Men, okay. Ja. Yes. Så skal vi ikke komme i gang? Hvordan gør man det her? Hvordan starter man ud? Altså, jeg vil nok starte med at lave et input, hvor vi ligesom siger, her smider du tingene i. Og vi gør det sådan så, at det kører ind i en hopper. Mhm. Som så kører videre ned af her. Men hvordan tager man så, hvordan putter man så sit input ind i kisten? Det skulle jeg lave.
Man kunne gøre det, at kisten den stod en tak længere nede. Nej, det kan man ikke. Sådan. Sådan der, det kan vi så godt Ah, gøre. det virker. Så er der større kiste. Kæmpe kiste. Man Kæmpe kiste, så er der masser af mangler lige plads. en blok der. Sådan. Yes. Så skal vi lige finde ud af, hvordan vi skal have de her kister. Ja. Yes. Fordi, Og hvad var det, vi blev enige om? Var det fire dobbeltchester? Ja, fire til hver... fire til hver ting, så det vil sige 12 i alt. Fordi der er Så rimelig meget. ja, skal vi lave nogle trap chests, eller skal de stå sådan Vi kunne godt, sådan så der var et mellemrum måske. Og så måske sætte item frames i midten. Ja, det kunne man sådan set godt. Ja, okay. Så placerer de, skal du bruge det her plads til noget, eller? Nej. Okay, sådan der. Nå. Okay. Hvad var det så? Så skulle vi have wheat her. Nu ved jeg ikke, om det bliver... Om det bugger der alt for meget op, at det ikke... At det ikke er fire, men kun tre. Hvad kan vi gøre ved det? Vi kan extend den her. Og så bare lige sætte det på hernede. Ja, og så kunne man have et eller andet over i den anden side eller noget. Et eller andet smart noget. Ja, lige præcis. Hook, hook. Hukke, hukke. Har du noget træ på dig? Jeg har nogle pinde, men jeg kan lige gå op og lave nogle flere kister. Ja, fordi vi mangler lige to. Okay. Så Så kan går jeg jeg lige lige op og fortsætte laver her. dem. Yes. Så finder jeg lige nogle kister. Jeg tror, jeg har nogle flere. Det må jeg have. Yes. Jeg har i hvert fald en masse træ. Ja, jeg laver lige nogle flere. Sådan der. 8 kister, det må være nok. Så hvad er du så gået i gang med dernede nu? Lige nu, der er jeg lige begyndt på at gøre sådan så, at alle itemsne, de rører ind i chestene kronologisk. Sådan så det starter fra venstre, og så mod højre. Okay. I forskellige rækker her. Så de falder ned i hoppersne, og så bliver de bare delt ud? Ja, yeah, basically. Okay. Så lige snart at den ene chest er blevet fyldt op, så fortsætter det jo selvfølgelig. Ja. Yeah. Okay. Sådan. Så skal vi have den her. Yes, hvad gør vi så? Så gør vi sådan så, at kæden den kører ind her. Bum, bum. Så var vi kommer til at bruge lidt flere hopper, så det er ikke til at vide. Hvor mange har du tilbage? Jeg har 9 tilbage. Nu ser vi lige, hvor mange af det er. Jamen, den skal også køre over til de andre. Ja. Jeg tror bare, jeg går op og laver nogle flere så. Yes. Boom, og... Hvis jeg har mere træ, jeg tror, jeg har mere træ. Ja, ellers så er der lidt skov rundt omkring. Jeg ved det ikke. Ja. Ej, jeg har lidt. Sådan der. Bum. Okay, der kommer... Hvor mange kister er det? Det er 22 nye hoppers. Det må vel så være fint, tror du ikke? Jo, jo. Okay, så laver jeg dem lige om til hoppers. Og det er yes. Sådan her. Så. Okay, det kan godt være, det bliver lidt svært for dig at komme ind imellem her og se, hvordan det er. Det blev bygget, men vi må lige mene lidt ud, sådan så er det. Skal der overflow protection på? Nej, Tror du, det bliver tror jeg ikke. Nødvendigt? Nej, det tænker jeg ikke, umiddelbart. Okay. Ja, det er. Vi gider, altså inden så skal vi til at lege med mere redstone, eller så skal vi have nogle pistons i gang. Åh, pistons, jeg tror bare, vi laver de simple her. Sådan. Ja.
Det tror jeg er så fint. Yes. Så skal vi lige have sorteret det her. Den første chest, hvad skal det være? Skal vi ikke tage den første til weed? Til weed, simpelthen. Altså, okay, jeg kan godt sådan selv sætte alt sådan nogle item frames og sådan noget på. Ja, jamen, altså det er til selve sorteren, sådan så er det. Så jeg skal lige bruge 22 weed. Kan jeg bare tage det her? Ja, du tager bare. Det er helt fint. Og så kan du lige få de her hoppers også. De ligger lige her. Ja. Sådan. Yes. Så kan vi hoppe herind, og... Så hvis jeg lige havde en torch, det har jeg ikke. Jeg har nogle redstone torches. Der er ikke meget lys i dem. Men den her hopper heroppe, der ligger vi... Lad mig se, der kan vi sådan set bare lige... Er det den øverste? Nå, det er den der. Ja. Så vil den så rulle ned til, eller jeg ved ikke om rulle og rulle. Den vil transportere items igennem, indtil at den ligesom indser, at nu er der kun 22 items i. Og så lige så snart der er mere end 22 items, så ryger de ned i chesten, som der er sket med de fire, der ligger i chesten dernede nu. Og det er den nederste? Ja. Okay. Så det er... Det er lækst nok. Så hvis man puttede weed i den her nu, vil det så flyde ned i den her? Ja. Det er smart. Vi kan lige prøve det, hvis... Det kan du godt. Jeg har... en weed. Bum. Og... Bum. Åh, oh, der var den. Okay. Yes. Det kører jo. Så kan vi jo så udvide den her, så vi også kan komme til at sortere alle de andre ting. Nå, så du vil køre den den vej? Okay. Yes, så kører vi den bare herinde bagved. Okay. Det er jo smart. Ja. Sådan. Så kan jeg lige udvide til den næste også. Ja, du... Kan jeg sådan set bare fortsætte? Yes. The comparator og block. Jeg sagde block, sådan. Oh. Sådan der. Wow, nå du er allerede i gang her. Sådan. Okay. Jeg forstår det ikke helt, men... Vi skal lige rykke den her ene sak længere ind. Det er fordi, vi tager outputtet fra den der, og ikke den der. Men... Det der skal ske, det er, at der skal være en hopper her. Som så skal lede ind i den her comparator. Som så tester. For hvor mange items der har i. Og så udsender den et signal, hvor mange der nu er her i. Så når der er over 22, så kommer det ned og giver et signal på 2 redstone, som så går ind i repeateren, som så sender et signal ind i blokken, som så unpower den her torch, når vi lige... Og så kører item ned, og lige så snart den er ude, så unpower den. Ja. Oh, eller, jeg tror, jeg forstår det sådan. Så power det rent faktisk, fordi vi skal lige have nogle items i. Men det er sådan, det virker. Er det så carrots, eller hvad? Ja, det må vel bare være den næste, der så kommer her. Ja, det er vel herover, I guess. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er nogenlunde lige meget, hvad der kommer først, og hvad. Sådan. Så kan jeg lige tage nogle potatoes imens. Yes. Og det var 22, du skulle bruge sådan der. Ja, nu har jeg så taget 57. Det er jo fint nok. Ja, det går nok. Her der kan man ikke komme op. Ja, det begynder at blive lidt... Ja, man kunne... lidt. Oh. I gamle dage, der var man jo stolt af, at man byggede sådan nogle her. Så skulle det bare laves pænt, det her ude bagved og det hele. Selvom man aldrig kommer ud. Det skulle bare være smukt. Det var sådan noget, jeg hyggede mig med, at jeg er super hyggeligt at stå herude. Alle mulige grimme sorting systems, de skal bare laves pæne og sådan noget. Det var rent faktisk lidt hygge. Men nu kan det hele jo gå hurtigt og sådan noget. Okay. Så nu bygger vi lige. Ja, nu til dag, så. Nu til dag skal det gå stærkt. Mhm.
Jeg kan den gang hoppe en udkom. Yes, så Den bliver gang vi... Fred var en lille knægt og opfandt hopperen. Der var en mini Steve. Nej, jeg ved det ikke. Mini Okay, Fred. så kan du lige sætte dem i... Jeg har en torch her, den kan du lige få. Skal jeg Nå, sætte, okay. hvad for nogen? Carrots? Carrots i den her over. Så må du lige give mig carrots, jeg har taget potatoes. Nå, jeg har sat carrots, jeg mener potatoes, du skal sætte Nå. potatoes ind i den der. Sådan der. Yes, så burde de bare tælle ud, og så kan vi sådan set gå ud til vores chest server. Og så burde de løbe ind i, ikke noget wheat, men de løber ind i carrots. Carrots og... Nej. Og hvad kommer 34. der så næste gang? Så hvad for nogle, hvilken rækkefølge går kisterne så med at blive fyldt op? Altså, når det har fyldt den her ned op, eller hvad? Ja, altså hvad kommer der efter den der? Når den her den er fuld, hvor går det så ind? Så fylder det ind i hopperen bagved. Når den er fyldt, så strømmer det sig ind i den næste chest her. Aha. Når den hopper så bagved den næste chest er fyldt, så den så kører over linjen her. Og så hele vejen ned ind i den her. Når den er fyldt, så fylder hopperen op. Så fylder den her chest op. Og så fylder hopperen op. Og så og så kører den. Derefter, Så ryger alle hoppersne bare. Ja, så bliver det backed up ind i systemet, og så... Ja, så når det er stopper det med så at meget, virke. så regner jeg også med sådan selv at lade være med at høste, og så, Ja, det er det. Så kan man jo selv styre det derfra. Mhm. Så ja, var det det? Det var sådan set det. Så må du smyksere det lidt. Ja, sådan, så det må bliver jeg. Lidt pænere. Ja. Det kan må også jeg være, der gøre skal så. lidt lys op ude bagved og sådan noget. Men det var Ja, simpelthen det. så er der ikke spawner monster sådan, så ja. Yes. Det får jeg ordnet så. Og så siger vi tak til dig, Fred, for at have været Ja, med i det kæmpe her tak klip. til Fred. Kæmpe tak til Fred. Og der er et lille link til dig nede i beskrivelsen. Så ja, tusind tak til dig, Fred, for at have været med. Jamen, så går jeg bare min vej nu. Hej hej. Hej hej. Så løber jeg ind i væggen. Ja, det var simpelthen Fred, der lige var med inden og lige hjælpe mig med den her item sorter, så den er done, takket være Fred, så tusind tak til ham. Nu skal vi egentlig til at pynte det her sted lidt, med diverse pyntegenstande, I don't know, farver og sådan, det skal være lidt samme tema som det her, tænker jeg. Jeg tænker bare, at vi skal gå i gang. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør herovre, hvordan vi skal gøre det. Og vi skal vel egentlig også lige have dækket noget af det til igen. Så ja, jeg går lige så stille i gang. Okay, alle sammen, det her storage room, det er færdigt. Som I kan se her, og eller, det mangler faktisk lige hurtigt det her. Som jeg lige hurtigt skal have placeret. Sådan der. Men der tog mig. Sådan der. Så er det færdigt. Og man kan åbne de øverste kister. Yes, det kan man da. Og der er masser af lys. Og så har jeg implementeret den her, sådan, så der kommer lys herfra, men når man træder her, bum, så åbner den, og så kan man så putte sine ting derind. Og sådan, så det er jo fedt. Ja, måske skulle jeg faktisk lave det om til en lever, det ved jeg ikke. Så man trykker her, men på den anden side, så er det også fedt nok bare lige at stå der. Og så lige putte op der. Så ja, det er sådan, det fungerer indtil videre. Det tordner godt nok. Jeg tror lige... Det er sjovt, jeg har den sådan helt nede. Jeg skal helt ned på 0, for at den sådan lige på kanten til at være helt nede. Det er ret sjovt. Men lidt svært at finde rundt i. Den er ikke helt nede af den. Man kan godt høre lidt. Man kan godt høre lidt. Men ja, det er færdigt, og... Ja, hvad er der egentlig? Jeg skal faktisk lige have sat item frames her. Det tror jeg lige hurtigt, jeg gør. To sek. Puha, nå, det var da en lang høstetur. Lad os lige få smækket det her ind i vores storage system. Sådan der. Og så kan vi ellers bare smutte op igen, efter vi har trækket det her håndtag. Skal vi lige se, om det kommer ind på plads? Ja, det kommer der derind, alweedet. Carrotsene kommer igen. Hvorfor gør de ikke det? De kommer der jo. Det var fordi alweedet lige skulle ind først, jo. Ja, det virker. Carrotsene er inde der, og
Potatoes kører nu. Det virker... Ladies and gentlemen, let me introduce you to the... Nej, vi er ikke engelsk, Vi er dansk, og ja, det her det virker. Takket af Fred, og ja, det var super duper, så... Ja, vi skal have smækket en, en elevator op her på et tidspunkt, men det bliver ikke i den her episode, fordi den er allerede op på, hvad er det, 25 minutter, tror jeg. Så ja, vi må hellere, ja, afslutte den her episode, tænker jeg. Og jeg rykkede faktisk, sådan så der ikke var der, men at man kunne trykke her. Og så sker det her. Nu er der sådan en der. Nu er der ikke sådan en der. Sorry. Ja. Men lad os smutte op til vores base og få afsluttet den her episode på en ordentlig måde. Sammen med, hvad skal vi afslutte med? Jeg afslutter for kørende, hvad skal vi afslutte med? Her der plejer vi at afslutte. Vi skal have et ordentligt sted. Hvor skal vi afslutte? Vi afslutter lige her. Hvad med her? Lige her. Det her det er godt. Ja ja. Sådan der. Så ja. Tusind tak fordi at I alle sammen har set med. Det har været super duper hyggeligt at lave den her episode. Så ja, jeg håber at I vil give den et like. Det vil i hvert fald betyde rigtig rigtig meget. Og så håber jeg bare at vi ses i min næste episode. Eller min næste video. Et eller andet. Jeg håber vi ses. Kan I have det godt alle sammen. Hej hej.